Hvorfor mund står der en ko der og glor? Bæk, det er jo billedrammer, som ligger i dine sorte sække. Det... Jeg ved sgu ikke, hvad der er i de sække. Det er lort på lærret. Hold nu op, indrøm det nu. Du vil gerne have anerkendelse, ligesom alle os andre. Ja til den udstilling på Statens Museum for Kunst. Jeg drømmer om nye billeder. Jeg ved bare ikke, om jeg kan. Du må finde en flyve med din vind. Finde et nyt frø. Finde en... Jeg er kunstmaler. Men lever det? Nej. Man kan drømme af det.